Kunstskibet MS Bibiana kaster for første gang anker ved Kolding Havn. Det er ganske gratis for alle at hoppe ombord på skonnerten og opleve prisvindende verdenskunst fra børnebøger illustreret til børn. Vi har spurgt kunstformidleren Ida Eksner, hvad vi kan bruge et kunstskib til. Altså meningen er at formidle kunst til børn, som børn kan leve sig ind i og forstå. Og der findes masser af gode kunstmuseer i Danmark, som formidler kunst til voksne, som også har børneafdelinger. Men vi har en helt kunstudstilling her til børn. Og vi har noget rigtig fin kunst af høj kvalitet, som er lavet til børn, fordi det er lavet af børnebogsillustratorer. Og det er fra alle mulige lande. Vi har nogle samarbejdspartnere rundt omkring i verden. Og den her gang der har vi samlet en udstilling, som handler om havet, med illustrationer af forskellige legender og eventyr og motiver fra havet. Og hvad er mere oplagt end at tage en udstilling om havet ombord på et skib, og så lægge til i forskellige byer, så vi har mulighed for at vise det til børn i forskellige dele af Danmark. På kunstskibet er der plads til alle aldersgrupper. I dagtimerne der har vi jo besøg af grundskoleklasser, og det er 2. til 6. klasse. Der er udviklet noget materiale, som handler om komfortzone blandt andet. Om at bevæge sig ud på den anden side af horisonten, derude, hvor man ikke lige ved, hvad der skal ske. Og det henvender sig til 2. til 6. klasse. Derudover så har vi masser af børnehaver, og vi har også produktionsskoler. Og det er jo sådan med mennesker, at næsten lige meget hvor store og hvor små de er, så bliver de fanget, når de hører et eventyr. Så har man dem på krogen. Kunst til børn kan jo selvfølgelig være mange ting, men det her det er jo deciderede billeder, som er lavet til børn. Og nogle gange så tænker man på historien bag, og så fortæller jeg den historie, der ligger bag et bestemt billede. Og andre gange så er det så historien ligegyldig, så er det billedet, det handler om. Og i et enkelt billede kan man få rigtig meget fortælling ud af. Hvis man ikke i forvejen har en historie, hvis man bare tager udgangspunkt i et billede, ikke? Og det er også det, som undervisningsmaterialet ligger op til, at man skal arbejde med billedet som billede, og ikke som en specifik fortælling. Det, som vi gør, Bibiana Danmark, det er, at vi udstiller illustrationer. Og vi har nogle samarbejdspartnere, som sagt blandt andet et børnekulturhus i Bratislava, som er et rigtig gammelt, veletableret kulturhus, som har til huse på et slot i Bratislava. Og de laver hver andet år en biennale, så en kunstkonkurrence for børneillustrationer, børnebogsillustrationer. Og den udstilling har vi udstillet nogle gange, altså vinderne fra biennalen der. Og det kommer vi til at gøre mere. Det kommer vi til at gøre i fremtiden også. For dig, der endnu ikke har oplevet skibet, er det næste stop Aarhus Festuge i perioden 28. til 30. august. Mere information om sejlplanen kan ses på hjemmesiden www.bibianadanmark.dk.